France, hvem tager chancen i år? Ja, hvem bliver bedst på chanceløse? Tour de France, hvem tager chancen til toppen? Hvem mon har de bedste ben i år? Der en rytter knokler vidt for holdet. Hjertet banker vildre dag for dag. Den prikkede, den grønne og den gule. At vinde i er dagens bedste sag. Tour de France, hvem tager chancen i